Velkommen til Thulerej. Jeg er taget på besøg hos Festool i Malmø. Jeg får lov til at besøge Pau. Pau han har lovet at vise mig denne her nye dyksav, som er med 1 batteri, og ikke med 2, som vi normalt kender det. Det er jeg meget spændt på at høre mere om. Tak fordi jeg måtte komme, Pau. Jamen, velkommen til. Tak. Og det er altid hyggeligt. Og ja, der kommer en ny dyksav i virkeligheden, og det er jo den dyksav, som vi normalt kender. Altså det er vores, det vi ligesom er kendt for, det er vores dyksav. Mm. Det er en opgradering af den. Ja. Og det vil sige, det er stadigvæk en 55'er, så den skærer stadigvæk 55 mm dybt. Mm. Så alt det gode, vi kender, det har vi beholdt. Men så har vi skruet lidt op for det. Så den har for eksempel fået en ny motor. Den har fået den motor, vi også lige har kommet i vores rundsav, den der hedder HKC'eren. Mm. Det er den samme motor i. Den kan lidt mere ydelse i. Men det betyder, at oplevelsen på den her, altså i forhold til den dyksav, man kender i dag for eksempel, det er det samme. Så den har samme omdrejningstal. Ja. Den store forskel er, at nu behøver den ikke 2 batterier. Den behøver 1 batteri. Det vil sige, at vægten er nede, og man behøver ikke have så mange batterier i lader og så videre. Så det, der er i det, den er lidt anderledes. Ja. Så det, der er i det, det er, at man har... Nu kommer man batteriet ind her. Altså, du kan se her, normalt så sidder der jo et heroppe, og der sidder et hernede. Nu har man et batteri her på under. Ja. For at få det maksimale ud af den her, den kan gå med de fleste batterier, men for at du får den maksimale ydelse ud af den nye motor, sidder i, så anbefaler vi et 8 amperes batteri. Okay. Og det er ligesom det, der giver kraften og saften til motoren, og så du kan skære, som du kender, ikke? Og den er lige så kraftig som den med 2 batterier? Den er lige så kraftig som den med 2 batterier. Det er imponerende. Og det er kombinationen af det her. Ja. Plus noget tredje. Vi har faktisk også givet den en smallere klinge. Mm-hmm. Så den her, den har en klinge, der har en klingebredde på 1,6 i stedet for. Og det er de klinger, man kan se her. Ja. Og fordelen ved at give den en smallere klinge, det er, at der er mindre modstand. Mm-hmm. Det genererer mindre støv. Og det vil sige, at batterien kan også køre længere tid, uden at forbruge det mest. Ikke? Noget af det, der er udfordringen ved at tage smallere klinger, det er, at du stadig får præcisionen i snittet. Mm-hmm. Fordi de kan godt blive for tynde, og dermed ikke holde præcisionen. Det kan vores klinger. Så det er de 4 nye klinger, der er kommet, som er de samme, som også passer på HKC'en. Ja. Tandserien på dem er lidt anderledes. Og det har noget at gøre med, at man har udviklet dem her specielt til at have mindre modstand i forhold til batterimaskiner. Mm-hmm. Du kan selvfølgelig godt bruge dem på ledningsmaskiner også, det er slet ikke det. Men udviklingen på dem har gjort, at der er mindre modstand i forhold til, hvordan de skærer. Så det er en af de nye ting. Så kombinationen, ny motor, større batteri, ny klinge, til sammen gør, at den kan yde det samme som de gamle save. Men udover det, så når man så lancerer en ny dyksav, så udvikler man også lidt på den. Så derfor er der et par små ting, vi har lavet om på den også. Ja, og må jeg lige spørge. Ja. Når man nu sætter batteriet sådan her, hvad giver det andre fordele? Designet har du ændret på det, og det kan man måske se, hvis jeg gør sådan her. Den er blevet en lille smule, måske genkender man håndtaget og så videre fra vores dyksav 60'erne til S60, men også hele den her bagside. Altså vi har alle sammen, tænker jeg, stået med vores dyksav skulle skifte klinger. Og så ligger de her vipper. Nu er den her også flad. Ja. Så når jeg lægger den, så kan jeg skifte på samme måde klingerne, med, som jeg kunne før, men den ligger ikke og vipper. Nej. Så det er også noget af det, man har ændret i designet. Men selve sålen, hvordan man skifter, indstiller vinkel og så videre, det er det samme, som man kender, fordi det fungerer. Ja. Men alligevel er der nogle andre ting, du ved, som man har måske i hverdagen kan være lidt irriterende. Det har man forbedret lidt på. Og det betyder for eksempel, du ser studsen her. Ja. Du ser studsen her. Ja, og den kiggede jeg lige på. Den er jo grøn. Ja, der er i hvert fald kommet noget grønt på. Og det plejer at betyde et eller andet spændende. Og det gør det nemlig også. Og det der med, at man kan sige, efterhånden, når man skærer med den her, så når slangen sidder i, så nogle gange så falder den ned og hiver fat i skinnen eller kanten, eller den er lidt i vejen og så videre. Ikke? Det der er med den her nye, I kan godt se, at den fuldstændig fungerer som den plejer. Det der med, at man kan dreje den frem og tilbage. Men det grønne her gør, at jeg kan låse den. Så hvis jeg drejer lidt på den grønne her, så har jeg låst den. Og det betyder noget i forhold til slangen. Det er smart. Så pludselig det der med, at den ikke glider ned og så videre. Det er små ting, men det er stadigvæk ting, som lige optimerer det lidt. Det er mega fedt. Så den vej, og så drejer du den, og så låser den igen. Altså den grønne. Du drejer den grønne. Når du drejer den grønne, okay. Du drejer den grønne sådan der, så er den låst, og drejer den tilbage igen, så er den åben.
Så det er ligesom sådan Det er fandme smart. meget enkelt, meget simpelt. Er det en reservedel, man kan sætte på de andre saver også? Altså i virkeligheden, så kan man købe den her løs, altså som reservedel også. Men man skal være opmærksom på, at der er forskel på, om det er en 60'er, fordi den har jo en krog til ledningen, eller om det er en 55'er. Der er lidt forskel på det. Men så man skal være opmærksom på, hvad for en stus man køber, i forhold til den sav, man køber. Det skal passe sammen. Ja. Det gør man, og så kommer den sammen med den her del. Okay. Altså, man kører de to ting sammen. Ja. Og det har noget at gøre med, at de skal passe ind i hinanden. Passe ind i hinanden. Og man kan sige, at gevindet er nogenlunde sammen, men det er festende, hvordan det virker. Jeg kan godt se, at den har hakkerne her. Det har den anden ikke. Så det virker sådan lidt forskelligt på det. Måden man så gør det på, det er, at man har lige nu skruerskjold af med den på igen. Så det er ikke fordi, det er så bøvlet. Man skal bare lige være opmærksom på, at den her alene kan man ikke nødvendigvis bare købe, så får man ikke det optimale ud af det, som man skal. Godt. Og om det er en 60'er eller en 55'er. Ikke? Ja. Så det er ligesom sådan der. Så har vi en ny ting også. Ja. En anden ting også. Og det er jo, du kan se her står kickback på. Ikke? Kickback, ja. Og det har vi jo haft på batteri før også. Den har bare, det er ny teknologi, ny kickback-teknologi, vi har. Og det er den, der har været før, det har været med sådan en sensor. Ja. Så når man løftede fra emnet, så opdagede saven det, eller når man sprang tilbage, så opdagede saven det, og så stoppede den. Den nye har en teknologi, som vi kender lidt fra vores skruemaskiner, eller man måske kender fra en iPhone. Du ved, at når man vipper kameraet, så den har et gyrophæng inde i sig, i stedet for en sensor. Så hvis der er belastning på klingen, samtidig med, at den ændrer sig, så stopper den. Så nu, selvom det der med, om den så skulle, altså det der med, der kunne være før i forhold til sensoren, om den skulle skære ned imellem, hvis du havde en på 2 beklædning for eksempel, og den hoppede op og ned og så videre, så kunne den godt fejlagtigt udløse, altså ikke udløse, men du ved, altså slå fra. Ja. Det er man ud over nu. Så den her teknologi er lidt bedre, og den fungerer ved belastning på klingen, bevægelser samtidig. Det er fandme smart. Ja. Hvordan ser den så ud, når den dykker? Det er fuldstændig, som vi kender det normalt. Så der er ingenting hernede. Nej. Og det var der jo heller ikke, altså når jeg siger ingenting, så er det jo spaltekniv, vi snakker om. Ja, spaltekniv, ja. Det var der heller ikke på den tidligere batterier. Der var en sensor på, og de sad lidt forskudt af hinanden, så der var heller ingen spaltekniv på. Så det er det samme. Man har bare flyttet den her sensoren væk. Ja. Så nu ligger teknologien inde i saven, som også på den nye HKC. Altså det er samme teknologi, samme motor, samme grundkoncept, kan man sige. Ikke? Det er ret smart. Der er mere. Jeg skal lige spørge om noget. Pau. Ny klinge. Ja. Ingen spaltekniv. Ja. Er der så krav om, at klingen skal være 1,6 mm? Der er ikke noget krav. Hvis jeg nu har en 1,8 mm klinge fra min gamle dyksav, som er helt ny, er jeg nødt til at skifte den, eller kan jeg bruge den på den her? Den kan du godt bruge på den her også. Ja. Altså, fordi der er jo ikke nogen spaltekniv, der går i. Nej. Så for at komme tilbage til, at jeg siger, der er ikke noget krav, men der er en anbefaling. Altså, vi anbefaler jo, at man bruger den klinge, der beregnes til saven. Ja. Og det er jo klart, at hvis du tager en anden klingetykkelse på, end den der passer til saven, så får du ikke den ydelse, som vi har regnet på. Kan du følge med? Fordi ligesom vi snakker om tidligere med, at jo smallere den er, jo mindre modstand er der, så får du en lidt kortere altså driftstid på grund af batteriet, for der er mere modstand. Du vil ikke opleve, at den skærer lige så hurtigt osv. Så din oplevelse af det vil være anderledes, om du bruger en 1,8 eller en 1,6 klinge, men du kan godt sætte begge to på. Men på et eller andet tidspunkt skal den alligevel skiftes. Men indtil da, så kan jeg godt bruge den. Det kan du godt bruge begge klinger. Så det er ikke noget. Men vi har jo mere. Og hvad har du? Vi er jo kommet med et, skal vi se, den her. Og hvad er det? Det er et nyt tilbehør til saven. Ja. Og det er et add-on. Det er jo nice to have i virkeligheden, den her. Og det er et lysmodul til vores dyksav. Og det er jo fordi, når man står og skærer ting, så nogle gange vil man godt have, at man kan se, hvad man laver. Og så måden den fungerer på, det er sådan her. Vi gør sådan her, hvis jeg prøver det nu. Så nede i hele det her, der er, se nu blander det hele ud af bordet. Der er sådan en skabelon. Der er et batterimodul, og så er der 2 metalplader. Metalpladerne sætter man på, skal vi se, hvis jeg gør sådan her. Kan se her, på saven. Ja. Fordi det er der, hvor magneten skal hen, så den sidder i den rigtige position. Lige prøv at sætte den på og se, hvordan den sidder.
Det kan vi sagtens skal se. Der sidder jo sådan 2 metalhakker, der passer ind i dem her. Ja. Og det er der, vi mener, når den sidder, som den skal være. Dum, så sidder den fast. Og hvordan lyser den? Er det så? Der er 2 lysstykker. 1 stykke og 2 stykker. Altså henad. Det er jo så henad. Så det jeg i virkeligheden gør, når du sætter den på sådan her, så vil den lyse henad her. Ja. Hvad skal man, hvornår er det så rart at have lys på? Det er for eksempel, du ved, hvis du skærer, hvor du skal stoppe dit snit i en bestemt streg. Ja. Så lad os nu sige, at nu bruger vi det her som streg. Jeg ved ikke, om I kan se det på kamera. Men det betyder jo normalt, så alt efter, så har jeg jo markering på fuld dybde. Men hvis jeg nu ikke skal have fuld dybde, og jeg vil skære hen til, så kan jeg stoppe, fordi jeg bedre kan se, hvad jeg laver i princippet. Ikke? Ja. Så det er det, man ligesom kan bruge. Så især på mørke emner, altså mørke plader, mørke MDF, støbeplader, eller hvad, noget du skærer, som er mørkt. Ja. Der er det en kæmpe fordel at kunne se en streg. Ja. Og man kan sige, at den streg, du skal efter normalt, så vil du lægge føringskinjen jo, og køre efter den, så den vil jo køre efter den streg. Men det er, hvis der er en streg på tværs, eller et bestemt punkt, du skal være til, eller sådan noget, der er det en kæmpe fordel. Det er faktisk en detalje, jeg ikke har tænkt over, jeg har brug for. Så. Men nu har jeg. Så kan man så sige, det gode ved det her er så, lige for at sige, så der er en indikator på, der er, så jeg kan oplade en USB-C, kabler følger med, den her, nede i her. Men den passer også på andre save. Alle vores dyksave, Ja, det kan jeg se her. kan du montere den på. Der står nogle forskellige numre, jeg kan genkende. Nemlig. Så der vil være, på selve skabelonen, der står så en TS75 og 60'er og så videre. Der står også på den tidligere batteri, sav og så videre. I de nye, der er jo, nu kan du se, jeg har monteret på den der. Hvis jeg tog en anden hernede, så vil der være en, se, der er et hul her. Ja. Det er der, hvor metalpladen lige passer ind i. Så der sætter man den bare på, og så passer det. Så det er ikke noget problem. Så. Hvis jeg nu tog en 60'er, hvis jeg nu tog en 60'er, nu tager vi den her hernede. Hvis jeg nu tog en 60'er og skulle montere den her, så er det jo ikke ligegyldigt, hvor den her kommer til at sidde. Nej. Så det man gør, det er, at man tager selve skabelonen. Så finder man den, der passer til. Altså, der står TS60 på den her. Det er de gule huller. Det vil sige, at jeg sætter de gule huller hen over skruen. Ja. Der, hvor det så passer med. Kan du se skruen der og skruen der. Skal vi lige prøve at vise det op til kameraet? Ja. Så har jeg en firkantet hul, og det er der, hvor jeg så tager metalpladen hernede, der er tape på. Ja. Og så sætter den her i det her felt. Så meget enkelt kan man gøre. Det vil sige, det er smart. I pakken, der er så 2 metalplader. Ja. Fordi hvis jeg nu havde 2 save, så kan jeg bare flytte lyset rundt på de 2 forskellige. Så det er også noget, der kommer i udviklingen til den nye. Ellers, nogle andre spørgsmål til vores nye dyksav, sådan du tænker? Nu viser vi klinger til 3 her. Er der også nye klinger til laminat og Nej, alt det er de samme. Det er det samme? Det er det samme. Okay. Så derfor kan man jo godt komme ind 1,8 klinge på. Ja. Så noget af det samme, dem til 3 her, hvor den hovedsageligt bliver brugt osv., det er de nye, det er der, man har taget teknologi, den nye udvikling på. Jamen, jeg glæder mig til at prøve. Ja, det må vi jo gøre. Ja, vi må lige skære i noget træ. Det er jeg meget spændt på, at den skal have samme kraft med kun et batteri. Det glæder jeg mig til at prøve. Det kan vi lige prøve bagefter. Ja. Så Ali, så står vi her. Det gør vi. Du vil jo gerne prøve forskellen på altså den eksisterende, det er så den, vi har i dag med 2 batterier, og den nye, vi kommer her til foråret med 1 batteri. Og det, vi har sat op nu, det er sådan, som vi anbefaler dem. Og det vil sige, at det er den nye sav med den nye klinge, et 8 amperes batteri, kontra den klinge, som den eksisterende tyksav kommer med, altså en 42 tans, og 2 5 amperes på i stedet for. Ikke? Ja. Så det, jeg synes, vi skal gøre, det er, nu prøver du at skære et snit først med den, som er der i dag, og så kan du prøve bagefter at skære, holde mod den, som der kommer. Ja, ikke? Så, værsgo med den her. Du tager støvsuger på. Jeg tager hørevand på.
Den skal være dejligt. Altså man kan sige, at du får støvsugersangen. Altså det vi skærer i, det er jo en 38 mm massiv egetræs bordplade, ikke? Så der er virkelig noget saft og kraft i det her snit. Det er noget andet, end hvis du har fyre og græn og så videre. Nu har vi taget noget, som virkelig er der noget power i. Ja. Så, nu prøver du den her. Ja. I stedet for. Og det har jeg glædet mig til. Det bliver godt. Ja. Synes du manglede kræfter? Nej. Nej, altså det, så man kan sige, altså det kan godt være teoretisk, der er lidt forskel på dem, men sådan, om den ene er det bedre end den anden, altså, det vil man i hverdagen ikke opdage. De vil føles meget ens, i hvert fald. Jeg håber, det er det, du også står med nu her. Ikke? Så sådan, som udgangspunkt, så er det samme gode maskine. Du har samme gode kraft. Ja. Nu er det bare mindre vægt. Præcis. Plus de ekstra features, der ligesom er lavet. Og du kan lægge dig ned, når du skifter klingen. Ja, for eksempel, altså, det er jo kæmpe forskel, udstusen og alt sådan, der er mange ting i det her, ikke? Men grundlæggende så er det vægten, og det med, at du ikke behøver at have 4 batterier, altså 2 på maskinen, 2 i laderne. Her behøver du kun at have 1 batteri i maskinen, 1 batteri i laderen. Det gør bare kæmpe forskel, ikke? Så det er ligesom sådan, dyksaven er. Det gør det godt. Det gør den. Ja. Jeg har solgt. Det er godt. Nej, der er ikke så meget her. Værsgo. Tak, Pau. Vi lægger en ordre. Det er godt. Hej. Hej.